Hej og velkommen til aftens godnatvideo. Jeg er så hjemme hos min veninde Josefine og sover. Og hendes sidesøster, så hendes mor og far er gået i seng, og vi er længe oppe. Klokken er nu halv et. Halv et, hvis I kan se det, jeg ved det ikke. I morgen. Den er halv et. Og vi kan ikke rigtig falde i søvn. Men nu vil jeg vise nogle af mine børstehuer, som jeg har med hjem. For jeg skal sove hos en rimelig lang tid. Okay, jeg starter med den her. Sådan hvid til øjenskygge. Og så sådan, ja. 2 sekunder. Og så er der sådan 2 sekunder. Og så min veninde er lidt irriterende. Så er der sådan hvid her, man bruger til øjenskygge. Og den er ret praktisk. Så har vi sådan en her til kinderne. Puder. Puder, dem. Det der. Nej, du skal lyse. Nej, den lyse ind her. Sådan der. Nej, du den der lyser på det rigtige tidspunkt, så filmer jeg alle mulige videoer. Okay. Og så har jeg sådan en børstehoved, du skal lyse. Så har jeg sådan en børstehoved, hvis I kan se det. Og det er til kinderne. Her er sådan en øjnevippe, dem. Se, der er den sorte, og der er den hvide ende, og det er til øjenbryn, eller hvad man kalder det, øjenvipperne. Og den har også en sort dims på, og det hedder den her også. Og de kommer fra det samme mærke. Alle sammen, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Og det står heller ikke på. Men den er også ret god. Har jeg sådan en her, hvor der så sådan noget plastik på, det fjerner jeg lige. Hvis I skal sætte plastik på igen, skal I ikke gøre sådan her. Og så skal I bare sætte den op sådan der. Men den er ret større, det hvis du skal have mere på kinderne. Den ser sådan her ud. Hun griner lidt, og den har også en stor dims. Skaft. Hun retter mig ret meget. Og den er også ret praktisk. Og så har jeg sådan en lille bitte dims. Og det er sådan øjenskygge dims. Og den har også en sort skaft. Sort skaft. Og sådan en lille børste. Og den er også virkelig praktisk. Og så har jeg en, der er lidt større, hvis man skal have mere. Altså, hvis nu du tager den her. Og kommer med læg på en lille del af øjenlåget, så skal du tage det her. Hvis du vil lægge på hele øjenlåget, så vil jeg foretrække dig at tage den store og den lille til noget. Og så har jeg bare sådan et enkelt cut til. Og
lige meget. Og så har jeg sådan en børste, den hører så ikke ind under det, men det vil jeg også bare lige vise. Og jeg har den her. Og det er 2 vildt fede børster. Den her, der er der sådan en ret stor pik på, det er sådan en, der er mere banke. Og vi optager lige nu, og jeg har også sådan en her. Kom. Og det er min veninde, Josefine. Og det er Justin. Og han er for lækker. Og så har jeg lige børstet tænder. Det pakker det så papir, så den ikke bliver beskidt. Og den er lyserød. Jeg elsker penge. 20%. Ja. Og min veninde har sådan en... Sådan en her mobil. Samsung. Så. Jeg trykker på siden. Og hun har sådan en baggrund her. Man kan godt, så ikke så godt se den, men... Oh my god. Sådan der. Sådan der. Ja. Klokken er 12:30. 25 minutter ind. Men det tror jeg vist var... Ja, hun tager meget minutter. Hov, tag det min creme. Nej, den anden. Der er godt, ja. Og så har jeg make-up fjerner. Og det hedder øjenmakeup fjerner. Ugen renser mildt og effektivt uden parfume med Granat. æble ekstrakt 50 ml 1,76 fl OZ. Og den koster den koster 25 kroner i magasin. Og så står der en hel masse lort om bag, hvor jeg ikke gider læse. Hvor der står bare øjenfjerner og indlånings Og mit hår det er ret ule. Det er bare vist alt. Jeg vil lige vise mine øjenblade. Og mit kig ind. Vi starter med der er mit kig ind blad. Mit kig ind blad. Ja, det er fint. Og der er Rihanna. Justin Bieber, det koster 15,95. Og det her, det er så vi unge. Og det koster 25 kroner. Nej, slow up. Det er fordi, jeg tænker på et helt andet blad. Det har kostet 38 kroner. Og så har jeg et andet vingeblad, og jeg har tusindvis derhjemme. Og det har kostet også 38 kroner. Men godnat alle sammen, og sov rigtig godt. Jeg tror nok ikke klokken er næsten 1, når I ser den her video, men vi lavede den nu, fordi vi kedede os, og vi ikke rigtig kunne sove. Men jeg tror ikke klokken er 1, når I ser den her video. Men like noget i boksen, og fortæl mig, hvad I synes, jeg skal lave i den næste video. Hej, godnat, sov godt alle sammen, eller hvis I ikke skal sove, men jeg siger alligevel sov godt, hvis nu ser den her video nu. Ja, men nu lægger jeg den ud. Ja, fortsæt god dag, eller aften, eller bare, ja, hej. Træk den længere ud. Find den op for sang nummer 8.